Manuskript fundet i en flaske. Dette er en LibriVox-indspilning. Alle LibriVox-indspilninger er offentlig ejendom. For yderligere information, eller for at melde dig som frivillig, besøg LibriVox.org. Manuskript fundet i en flaske. Gengivet af Edgar Allan Poe. 1833. Indlæst af Christoffer Hundsdal. Lydbog.com. 2008. Om mit land og min familie har jeg ikke meget at sige. Mishandling og årenes gang har ført mig bort fra det ene og gjort mig fremmed for det andet. Nedarvet formue tillod mig at få en usædvanlig god opdragelse, og anlæg for det spekulative satte mig i stand til at sætte det kundskabsforråd i system, som jeg så flittigt havde opsamlet i en tidlig alder. Frem for alt havde jeg stor glæde af de tyske moralisters værker. Ikke af tankeløs beundring for deres veltalende galskab, men på grund af den lethed, hvormed min evne til at tænke skarpt formåede at gennemskue deres vederhæftighed. Man har ofte bebrejdet mig min åndelige tørhed. En mangel på fantasi blev tillagt mig som en forbrydelse, og jeg har altid været kendt for min skeptiske tankegang. Og jeg er også bange for, at en stærk forkærlighed for psykisk forskning har ført mig ind på en af denne tids almindeligste forvildelser. Jeg mener den vane, at henføre alle hændelser til denne videnskab, selv dem, der mindst egnede sig til det. I det hele taget kunne ingen være mindre tilbøjelig end jeg til at lade sig føre uden for sandhedens strengt afgrænsede områder af overtroens ignes fatui. Jeg har fundet det rigtigt at forudskikke dette, fordi jeg er bange for, at den utrolige historie, jeg nu vil fortælle, snarere skal blive opfattet som et produkt af en utøjlet indbildningskraft, en reel iagttagelse af en ånd, for hvem alt, hvad der hedder fantasterier, har været et dødt bogstav og noget, der ikke eksisterede. Efter at have tilbragt mange år med at rejse i udlandet, sejlede jeg i året 1800 fra havnen Batavia på den rige tætbefolkede ø Java til Sundaøerne. Jeg rejste som passager og havde ikke anden grund end en vis restløshed, der red mig som en mare. Vort skib var et smukt fartøj på henved 500 ton, kår for hudet og bygget af tigtræ fra Malabarerne. Det var lastet med bomuld og olie fra Lakadivøerne. Vi havde også kokosbast, palmesukker, indisk smør, kakaobønner og nogle få kasser opium ombord. Stuningen var klodset udført, og skibet sejlede følgelig i zigzag. Vi sejlede afsted for en jævn brise, og i mange dage sejlede vi langs Javas østkyst, uden andre oplevelser til at bryde rejsens ensformighed, end nu og da et møde med nogle af de små fartøjer fra det ørige, som vi havde kurs mod. En aften, da jeg stod lænet over hakkebrættet, bemærkede jeg en højst ejendommelig enlig sky i nordvest. Den var bemærkelsesværdig, både på grund af sin farve, og fordi det var den første, vi havde set, siden vi tog fra Batavia. Jeg betragtede den opmærksomt indtil solnedgang, da den pludselig bredte sig mod øst og vest og lagde sig i horisonten som en smal tågestribe, der lignede en lang, flad sandstrand. Snart efter blev min opmærksomhed fanget af månens mørkerøde farve og havets ejendommelige udseende. Det sidste var ved at undergå en hurtig forandring, og vandet syntes mere end sædvanligt gennemsigtigt. Skønt jeg tydeligt kunne se bunden, så jeg, da jeg hævede løjet, at skibet gik på 15 farvende vand. Luften blev nu ulidelighed og fuld af skrueformede dampe af samme slags som dem, der stiger op fra ophedet jern. Da natten faldt på, døde et hvert pust af luft, og det er umuligt at forestille sig noget mere fuldkommen roligt. Der var ikke en bevægelse at spore i flammen på lyset, der brændte henne på kahytten, og et langt hår, der blev holdt mellem pege og tommelfingeren, hang slapt ned, uden at det var muligt at opdage en bevægelse i det. Men da kaptajnen sagde, at han ikke kunne se nogen tegn på fare, og da vi drev mod land, gav han ordre til, at sejlet skulle rulles sammen, og ankret kastes. Der blev ikke udsat vagtposter, og besætningen, der hovedsageligt bestod af malajer, strakte sig roligt på dækket. Jeg gik nedenunder, ikke uden en tydelig fornemmelse af, at noget uhyggeligt nærmede sig. Ja, alting sagde mig, at en samun var i anmarsch. Jeg fortalte kaptajnen om min frygt, men han tog ikke nogen hensyn til, hvad jeg sagde, og forlod mig, uden at værdige mig et svar. Min ængstelse forhindrede mig i at sove, og ved midnatstid gik jeg op på dækket. Da jeg satte foden på det øverste trin af kahytslejderen
overraskedes jeg af en høj, summende lyd, der ligner lyden af et hurtigt drejende møllehjul. Og før jeg kunne sanse betydningen af den, mærkede jeg, at skibet rystede midtskibs. I næste øjeblik tvang en vældig brødsø reglingen under vand. Den stod ind over os, både for og agter, og overskyllede hele skibet. Stormens uhyre og voldsomhed viste sig at være skibets redning. Skønt det var fuldt af vand, var det dog, eftersom masterne var gået over bord, let nok til at rejse sig igen, om end med besvær. Og efter at have vaklet et øjeblik under stormens umådelige pres, rettede det sig til sidst op. Hvilket mirakel, der frelste mig fra døden, er umuligt at sige. Jeg blev lammet af vandets slag, og da jeg kom til mig selv igen, fandt jeg mig klemt ind imellem agterstavnen og roret. Med stort besvær kom jeg på benene, og da jeg halvt bevidstløst så mig omkring, blev jeg straks slået af den tanke, at vi var mellem brødsøer, så frygtelige var de bjerghøje, skummende virvler, der omgav os, at end ikke den vildeste fantasi kan forestille sig det. Lidt efter hørte jeg råb fra en gammel svensker, der var kommet ombord, da vi sejlede ud af havnen. Jeg brølede alle kræfter til ham, og kort efter kom han vaklende agter ud. Vi opdagede snart, at vi var de eneste, der havde overlevet katastrofen. Alle på dækket, med undtagelse af os, var skyllet over bord. Kaptajnen og styrmændene måtte være omkommet, mens de sov, for kahytterne var oversvømmet af vand. Uden hjælp kunne vi ikke gøre meget for skibets sikkerhed, og vores handlekraft var til at begynde med lammet, fordi vi ventede i næste øjeblik at gå ned. Vores trosse var selvfølgelig revet over som sejlgarn, så snart orkanen begyndte, ellers var vi øjeblikkeligt kæntret. Vi lænsede i rivende hast, og vandet skildtes over os. Træværket i agterenden var fuldstændig splintret, og vi havde lidt betydelig skade i enhver henseende. Men til vores umådelige glæde fandt vi, at pumperne var ubeskadigede, og at ladningen ikke havde forskudt sig ret meget. Den værste storm var allerede over, og vi anså ikke mere vinden for videre farlig. Men vi glædede os ikke til, at den helt ville lægge sig, da vi mente, at vi i vor havarerede tilstand uundgåeligt ville omkomme i de frygtelige dønninger, der ville følge efter. Men denne meget berettigede frygt syntes ikke at skulle blive til virkelighed. I 5 hele døgn, hvor vi udelukkende levede af lidt palmesukker, som vi med stort besvær hentede i ruffet, drev vraget afsted med en fart, der ikke lod sig kontrollere, for hurtigt på hinanden følgende vindkast. Der skønt de ikke kunne måle sig med Samumen, dog stadig var langt frygteligere end nogen storm, jeg før havde mødt. Vor kurs var de første 4 dage med få afvigelser, sydøst til syd, og vi måtte være kommet forbi kysten af Nyholland. Den 5. dag var det blevet meget koldt, skønt vinden var blevet en streg nordligere. Solen stod op i et gustent gult skær, og stod nogle få grader over horisonten, uden at udsende noget rigtigt lys. Der var ingen sønderlige skyer, men alligevel var vinden tiltagende, og blæste stødvis og ustadigt. Så vidt vi kunne skønne, var det omkring ved middagstid, da vores opmærksomhed igen fangede sig solen. Den gav næsten ikke noget lys, men en tung og mat glød, uden skær, som om alle dens stråler var polariseret. Lige før den sank i det svulmende hav, gik det centrale lys i den pludselig ud, som om det var blevet hurtigt slukket af en eller anden hemmelighedsfuld magt. Den var kun en svag, sølagtig rand, når den kastede sig ned i det uudgrundelige hav. Vi ventede forgæves på den 6. dag. Den dag er ikke kommet for mig endnu, for svenskeren kom den aldrig. Fra nu af var vi hyldet i kulsort mørke, så vi ikke kunne have set en genstand i 20 skridts afstand fra skibet. Evig nat vedblev at omgive os, uden at mildnes af det fosforagtige skær over havet, som vi havde været vant til i troperne. Vi lagde også mærke til, at skøn stormen blev ved at rase med uformindsket voldsomhed, kunne man ikke længere se den sædvanlige brænding, eller de sædvanlige skumtoppe, der hidtil havde fulgt os. Alt omkring os var rædsel og tæt mørke, en lummer, uigennemtrængelig sort ørken. En overtroisk rædsel lagde sig lidt efter lidt over den gamle svensker, og mit eget sind var fyldt med tavs undren. Vi opgav et hvert hensyn til skibet, som unyttig eller værre end det, for at bringe os i sikkerhed, så godt det lød sig gøre, bag en stump af misanmasten, og stirrede fortvivlet ud over denne verden af hav. Vi havde ingen midler til at måle tiden, og vi kunne heller ikke danne os noget som helst skøn om den situation, vi befandt os i. Vi var imidlertid klar over, at vi var kommet længere sydpå end nogen tidligere søfarende, og vi var meget overraskede ved ikke at støde på de sædvanlige isvanskeligheder. Imens truede hvert øjeblik med at blive vores sidste. Hver af de skyhøje bølger truede med at gøre det af med os.
Søen var højere, end jeg nogensinde havde tænkt det muligt, og at vi ikke øjeblikkeligt blev begravet af et mirakel. Min kammerat talte om den lette last, vi havde ombord, og mindede mig om skibets fortrinlige beskaffenhed. Men jeg kunne ikke lade være med at føle, hvor håbløst selv håbet var, og beredte mig med tungt hjerte på at møde den død, som jeg følte, at intet i verden kunne forhindre mig i at stå overfor, inden der var gået en time, sådan som havet for hver knop, vi sejlede, blev mere og mere forfærdeligt i sin vælde. Til tider gispede vi efter vejret, når skibet steg himmelhøjt. Til andre tider svimlede det for os ved den fart, hvormed vi sank ned i det våde helvede, hvor luften stod stille, og ikke en lyd forstyrrede krakens søvn. Vi var på bunden af et af dybene, da et pludseligt skrig fra min kammerat skar rædselsfuldt igennem natten. Se, se, skreg han ind i øret på mig. Du almægtige Gud, se, se! Mens han talte, opdagede jeg et tungt, mat rødt lysskær, der strømmede ned ad siderne af en uhyre kløft, vi lå i, og glimtvist oplyste dækket. Da jeg kastede blikket opad, så jeg et syn, der fik blodet til at fryse. I en frygtelig højde, lige ovenover os, og på selve randen af afgrunden, svævede et kæmpemæssigt skib, måske på 4.000 tons. Skønt det knejsede på toppen af en bølge, der var mere end 1.000 gange det egen højde, var det alligevel til synlædende større end nogen eksisterende Østindienfarer. Dets vældige skrog var kulsort, uden en eneste af de udskæringer, der sædvanligvis bryder et skib. En enkelt række messingkanoner stak ud fra de åbne porte, og genspejlede deres blanke flader i lyset af de talløse lanterner, der svingede frem og tilbage i rigningen. Men hvad der navnlig fyldte os med rædsel og overraskelse, var, at det gik for fulde sejl. På trods af denne overnaturlige sø og denne utæmmelige orkan. Da vi først fik øje på det, kunne vi kun se stævnen, i det den rejste sig fra det forfærdelige svæl bag den. I et øjeblik, fuldt af intens rædsel, blev det stående på den svimlende top, som for at nyde sin egen ophøjelse. Så skælvede og vaklede det, og sank ned. I dette øjeblik ved jeg ikke, hvilken pludselig åndsnærværelse, der beherskede mig. Jeg vaklede agterud, så langt jeg kunne komme, og ventede uden frygt på den tilintetgørelse, der ventede mig. Vort eget skib var omsider bukket under i kanten og sank med forstavnen i søen. Stødet fra det andet skib ramte den følge i den del, der allerede var under vandet, og den uundgåelige følge var, at jeg med uimodståelig kraft blev slynget op i taklingen på det fremmede skib. I det jeg faldt, blev det stående og drejet rundt, og jeg tilskrev den forvirring, der opstod, at jeg undgik at blive opdaget af besætningen. Med lidt besvær nåede jeg uden at blive opdaget til storluen, der stod delvis åben, og jeg fandt snart en lejlighed til at skjule mig i lasten. Hvorfor jeg gjorde det, kan jeg dårligt sige. Måske skyldes det en ubestemt frygt, der havde grebet mig, så snart jeg så de fremmede søfolk. Jeg havde ikke lyst til at betro mig til nogle mennesker, der ved første blik havde vagt så meget en usikkerhed, tvivl og frygt. Jeg fandt det derfor bedst at udsøge mig et skjulested i lasten. Dette gjorde jeg ved at fjerne et par af slingerskotterne, så at jeg havde et passende tilflugtssted mellem skibets uhyre spanter. Jeg var næppe blevet færdig med mit arbejde, før fodtrin i lasten tvang mig til at gøre brug af mit skjulested. En mand gik forbi det, med slap vaklende gang. Jeg kunne ikke se hans ansigt, men havde lejlighed til at betragte hele skikkelsen. Den gjorde indtryk af høj alder og skrøbelighed. Hans knæ vaklede under en byrde af år, og han rystede over hele kroppen. Han småsnakkede med sig selv med dæmpet sprød stemme i et sprog, jeg ikke kunne forstå, og han roede i en krog mellem en bunke mærkelige instrumenter og medtagende søkort. Hans opførsel var en mærkelig blanding af den knarvårenhed, man træffer hos mennesker, der går i barndom, og ophøjet guddommelig værdighed. Til sidst gik han op på dækket, og jeg så ham ikke mere. En fornemmelse, jeg ikke kan beskrive, havde grebet mig. En følelse, der ikke lader sig analysere. Over for hvilken de forbigangne tiders lærdom er utilstrækkelige, og som jeg er bange for, at selv ikke fremtiden vil bringe nøglen til. For en ånd som min er det svært at skulle erkende det sidste. Jeg vil aldrig. Jeg ved, at jeg aldrig vil stole på mine indtryk. Men det er ikke underligt, at disse indtryk er så ubestemmelige, da de har en så helt ny oprindelse. En ny fornemmelse, et nyt moment er kommet ind i min sjæl. Det er længe siden, jeg første gang betrådte dækket på dette frygtelige skib, og jeg tror, min skæbnes tråde er ved at samle sig et knudepunkt.
ubegribelige mennesker. Optaget af grublerier, hvis karakter jeg ikke kan gætte, går de forbi mig, uden at lægge mærke til mig. Det vil være vanvid at prøve at skjule sig. For disse mennesker vil ikke se. Lige nu gik jeg tæt forbi styrmanden. Det er ikke længe siden, jeg vågede mig ind i kaptajnens private kahyt og tog de rekvisitter, som jeg skriver og har skrevet med. Jeg vil fra tid til anden fortsætte denne dagbog. Det er sandt, at jeg ikke vil få nogen lejlighed til at overlevere verden den. Men jeg vil ikke lade være at gøre forsøget. I sidste øjeblik vil jeg lægge manuskriptet i en flaske og kaste det i søen. Der er sket noget, der har givet mig nyt stof til eftertanke. Er det et rent spil af tilfældet? Jeg havde våget mig op på dækket, og uden at blive bemærket, kastede mig en bunke gamle sejl i bunden af jollen. Mens jeg grundede over min mærkelige skæbne, lå jeg uden at vide af det og smurte med en tjærekost på et omhyggeligt sammenfoldet læsejl, der lå på en tønde i nærheden af mig. Sejlet er nu hængt op, og den tankeløse berøring med kosten er blevet til ordet opdagelse. Jeg har i den sidste tid gjort mange iagttagelser angående skibets bygning. Skønt det er godt armeret, tror jeg ikke det er et krigsskib. Dets takling, bygning og hele udrustning modsiger en sådan antagelse. Hvad det ikke er, kan jeg let se, men jeg er bange for, at det er umuligt at se, hvad det er. Jeg ved ikke, hvordan det hænger sammen, men når jeg gransker dets mærkelige form, dets uhyre størrelse, dets mængder af sejl, dets ganske enkle stævn og gammeldags agterende, kan der af og til gennem min bevidsthed gå som et glimt af noget velkendt, og disse ubestemmelige erindringsskygger er altid blandet med ubeskrivelige billeder af gamle krøniker fra fremmede lande og længst svundne tider. Jeg har set på skibets træværk. Det er bygget af et materiale, jeg ikke kender. Der er noget ejendommeligt ved træet, der synes mig at gøre det uegnet til formålet. Det er så umådeligt porøst, hvormed jeg ikke tænker på de mange ormehuller, som er en følge af farten på disse have, eller den rådenskab, der følger med alderen. Det kan måske lyde mærkeligt, men dette træ ville i et og alt ligne spansk e, hvis spansk e blev udspilet af overnaturlige kræfter. Ved at læse ovenstående sætning, står pludselig et mærkeligt tankesprog af en gammel værbit hollandsk sømand fuldstændig klar i min erindring. Det er lige så sikkert, plejede han at sige, når hans sandfærdighed blev draget i tvivl, som at der findes et hav, hvor selve skibet vokser ligesom sømandens krop. For omtrent en time siden gik jeg dristigt midt ind i en klynge af besætningen. De skænkede mig ikke den mindste opmærksomhed, og skønt jeg stod lige midt imellem dem, syntes de fuldstændig uvidende om min nærværelse. Ligesom han, jeg først havde set ned i lasten, var de alle spor af grå alderdom. Deres knæ rystede af svaghed. Skuldrene faldt sammen af affældighed. Deres indskrumpede hud raslede for vinden. Deres stemmer var dæmpede, skælvende og sprøde. Deres øjne var rindende, og deres grå hår flagrede uhyggeligt for vinden. Alle vegne på dækket blev måleinstrumenter af en sindrig, højst forældet konstruktion. Jeg nævnte for nogen tid siden et læsejl. Efter den tid har skibet, efter at være kommet rumskeds, fortsat sin frygtelige kurs dæksyd med alle klude, til lige fra fløjknappen til slæberbommen, mens det hele tiden slæbte rånokken i det mest forfærdelige helvede af en sø, som menneskelig fantasi kan forestille sig. Jeg har lige forladt dækket, hvor jeg finder det umuligt at få fodfæste, skønt besætningen ikke synes at føle sig videre besværet. Det forekommer mig at være det største af alle mirakler, at vores enorme skib ikke for tid og evighed er forsvundet i havet. Vi er sikkert bestemt til stadig at svæve på randen af evigheden, uden nogensinde at tage det afgørende styrt i dybet. Over bølger, der er tusinde gange vældigere end nogen jeg før har set, glider vi så let som en havmåge, og de kolossale vandmasser rejser sig omkring os og over os som dæmoner. Men som dæmoner kan de kun true og ikke få lov til at knuse. Når vi stadig slipper udenom, kan jeg kun tilskrive det en eneste årsag. Jeg formoder, at skibet er under indflydelse af en kraftig understrøm. Jeg har stået ansigt til ansigt med kaptajnen ind i hans egen kahyt. Men det gik, som jeg havde ventet. Han lagde ikke mærke til mig. Skønt der for en tilfældig iagttager ikke er noget ved hans udseende, der taler for, at han er mere eller mindre et menneske,
blandede der sig dog en følelse af ærbødighed og frygt i den undren, hvormed jeg betragter ham. Hvad skikkelsen angår, er han nærmest på min egen højde. Det vil sige over 5 fod og 8 tommer. Han er tæt og kraftigt bygget, men hverken robust eller det modsatte. Men det er det ejendommelige udtryk, der behersker ansigtet. Det er det stærke, det forunderlige vidnesbyrd om en så ufattelig høj alder, der vækker en følelse, en fornemmelse, der er ganske ubeskrivelig. Skønt hans pande ikke er meget rynket, synes den at bære stemplet af myriader af år. Hans grå hår er dokumenter om fortiden, og hans endnu mere grå øjne er spådomme om fremtiden. Gulvet i kahytten flød med mærkelige jernbeslåede folianter og rustne videnskabelige instrumenter og forældede, længst glemte kort. Hans hoved var bøjet ned over hans hænder, og han stirrede med et brændende uroligt blik hen over et papir, som jeg tog for at være et kaperbrev. I hvert fald havde det en kongelig signatur. Han mumlede for sig selv, ligesom den første sømand, jeg så nede i lasten. Den samme dæmpede gnævende mumlen i et fremmed tungemål. Og skønt han var tæt ved, syntes hans stemme at nå mit øre fra en mils afstand. Skibet og alt, hvad der er på det, er gennemsyret af elle. Besætningen svæver frem og tilbage, som genfærd fra svundne århundreder. Deres øjne er anspændte og urolige, og når deres skygger falder på min sti i det fantastiske skær fra lanternerne, har jeg en følelse, som jeg aldrig før har kendt, skønt jeg hele mit liv har beskæftiget mig med oldtiden, og levet og åndet i skyggerne af de faldne søjler i Baalbek, Tadmor og Persepolis, indtil min egen sjæl er blevet en ruin. Når jeg ser mig omkring, skammer jeg mig over min tidligere frygt. Hvis jeg har rystet over den storm, der hidtil har fulgt os, må jeg så ikke stå lammet af forfærdelse over en havets og vindens rasen, mod hvilken udtryk som tornado og samun er dagligdags og virkningsløse. Alt i den umiddelbare nærhed af skibet er sort. Evig nat og et kaos af skumløst vand. Men omkring os en lig, på hver side af os, kan man utydeligt og med mellemrum se mægtige volde af is rave op og forsvinde i den mørke himmel, som om de var mure omkring universet. Skibet viser sig at drive med en strøm, sådan som jeg tænkte mig, hvis man ellers kan bruge dette udtryk om en flodbølge, der farer hylende og skrigende forbi den hvide is, og tordner videre mod syd med en hastighed som de nedstyrtende vandmasser i en katarakt. At fatte den rædsel, jeg føler, er vist nok komplet umuligt, og alligevel er lysten til at få opklaret disse frygtelige egnes mysterier stærkere end fortvivlsen, og vil få mig til at forsone mig med udsigten til den frygteligste død. Det er indlysende, at vi virvles afsted mod en stor oplevelse, en hemmelighed, der aldrig skal nå til verdens kundskab, og hvis pris er døden. Måske fører denne storm os til selve Sydpolen. Det må indrømmes, at selv en tilsyneladende så fantastisk formodning har sandsynligheden for sig. Besætningen går omkring på dækket, urolige og med rystende ben. Men i deres ansigter er der et udtryk, der mere ligner anspændt forhåbning end selvopgivende fortvivlelse. Imidlertid kommer vinden stadig agten fra, og da vi har alle sejl oppe, bliver skibet under tiden bogstaveligt talt løftet op af vandet. Åh, rædsel på rædsel! Isen åbner sig pludselig til højre og venstre, og vi virvler i umådelige koncentriske kredse rundt og rundt i udkanten af et kæmpemæssigt amfiteater, hvis murens øverste del forsvinder i mørket. Men jeg vil kun få kort tid til at være i uvished om min skæbne. Kredsene bliver hurtigt mindre. Vi gribes med rasende fart af strømvirvlen, og midt i en torden, en brølen og vinen af hav og storm, vakler skibet og, åh Gud, går til bunds. Efterskrift. Manuskript, fundet i en flaske, blev første gang offentliggjort i 1831, og først nogle år senere fik jeg kendskab til Mercators kort, hvor man ser havet gå gennem 4 måninger ud i polarhavet, for derefter at opsluge sig jordens indre. Selve polen fremstilles som en sort klippe af umådelig højde. Slut på. Manuskript fundet i en flaske af Edgar Allan Poe. Indlæst af Christoffer Hundsdal, lydbog.com, 2008.